Vil du fortælle mig lidt om, hvad en arkitekt laver? En arkitekt laver huse og sådan noget, hvor de bygger alt muligt. Hvad kunne de bygge? Veje, biler. De kan bygge en lejlighed og bænke og reoler. Alt er lavet ud af arkitektur. Arkitektur påvirker vores humør, vores adfærd og vores sociale interaktioner. Arkitekturen er et rammen om vores liv. Børn skal lære om arkitektur, fordi de er omgivet af arkitektur fra de vågner til de går i seng. Og derfor er det vigtigt, at de også får mulighed for at træne et sprog og lære om arkitektur for at kunne give udtryk for det, de oplever. Beton. Mursten. Ja. Når børn lærer om arkitektur i en tidlig alder, så skaber det en grundlæggende forståelse for deres nære omgivelser. Hele den proces, fra de er helt små, understøtter den der demokratiske dannelse, hvor de lærer, at deres stemme også tæller. Det tror vi på skaber mere ansvarlige og kreative borgere, som kan være med til at forme fremtidens byer og rum. Så hvis du skulle male et hus, hvad for en farve ville du så male det i? Regnbue. Dansk Arkitekturcenter og Uddannscenter har mangeårige erfaringer med arkitekturpædagogik og begge stærke traditioner for at formidle arkitektur med en legende tilgang. Det betyder også, at vi har nået ud i et omfang, som ingen af os har lykkes med før. Et nationalt projekt, hvor vi over 2 år har nået at afvikle 450 arkitekturture, uddannet 250 pædagoger i arkitekturpædagogik, nået ca. 6.000 børn. Ja, hvad er det for en kasse, tror I? Arkitektur. Arkitekturkasse, ja. Jeg åbner lige og kigger. I materialekassen er der alt det, der skal bruge til at bakke op om den her læring. Nøglering med farver, samtalebog, flag, materialer, nøglering med former. Det er både hele undervisningsmaterialet, det er guide og vejledning til de 5 ture i nærmiljøet, hvor der er fokus på at se, føle og bruge sin krop til at forstå den arkitektur, der er omkring en. Prøv at mærke det. Metal. Hvordan kan I mærke det metal? Det er hårdt. Er det, Pelle? Ja, det er simpelthen metal. Her i Spil-Oppen har vi integreret kassen i vores dagligdag. Altså vi har 3 dage om ugen, hvor vi kører arkitektur med arkitekterne. De er meget ops på, især hvad materialer, altså hvad de forskellige ting er lavet af. Alle børnehavemadkasser er lavet af plastik. Du har fundet bark? Jeg Du har fundet uld? Bark. De mærkes lidt som ledninger. En lille plot. Ja. Jamen altså, jeg har simpelthen givet personalet frie hænder, fordi jeg kunne se, at det arbejde med arkitektur rundede alle læreplanerne. Hvad sker der, når du kigger igennem, Edith? Alt bliver gult. Jeg synes, det kan være enormt svært at få science ind i dagligdagen i børnehaven, men i og med, at børnene selv får det her sprog for farver og former og materialer og rum og størrelse og sådan noget. Ja, hvad lader? Det kommer helt naturligt ind i hverdagen. Hvordan bygger man et hus? Finde nogle materialer og sætte dem sammen. Så bliver det bare større. For at man kan køre et projekt over 2 år, så tror jeg, at det er enormt vigtigt med stor ledelsesopbakning. Så jeg har været til alle de kompetencedage, vi har været inviteret til, og det har bare været super godt. Og så har jeg jo været over det der dak, og så skulle jeg finde de der katte, og så lavede vi et lille hus. Der var en mor, der kom og fortalte, at hun skulle ud og købe en madkasse med hendes datter. Og så havde hendes datter sagt, at det skulle kun være en af metal. Hun ville ikke have hårdt plastik, hun skulle have metal. Nej, det må du ikke. Vi filmer hele dagen. Hvis børn skal lære om arkitektur, er det vigtigt, at de voksne omkring børnene også tør at snakke om arkitektur. Så en stor vægtning i projektet har også været kompetenceudvikling af de pædagoger og det pædagogiske personale omkring børnene. Overordnet så kan man sige, at projektet er lykkes med at inspirere pædagogerne til at bruge rum og steder på nye måder. Vi har også følt, at det var en gave og en stor inspiration, at der kom undervisere ud
Men det var også noget helt særligt, at der ligesom lå nogle materialer, at der ikke bare er tekster eller inspiration, men der er nogle konkrete genstande. Det har været en af de helt store stykker i det her projekt. Noget af det, der har været udfordrende, har været, om de gjorde det rigtigt. Altså forestillingen om, at de skulle gøre det på en særlig måde. Der, hvor det fungerede allerbedst, det var der, hvor man på en eller anden måde tog det ind i forhold til en pædagogfaglighed. Det er ikke så vigtigt, om det hedder det eller det. Det vigtige er, at vi begynder at arbejde på det. Har du et yndlingsmateriale? Ja, det er cement. Hvorfor er cement dit yndlingsmateriale? Fordi det er klister. Når projektet er slut, så lever det først og fremmest videre ude i institutionerne, som har taget del i projektet. Det er enormt godt forankret. Pædagoger og ledere derude i landet har grebet det godt og bygget videre på materialekassen, på arkitekturturene og laver alt mulige former for arkitektur i deres hverdag. Vi byggede sådan en der papvej, hvis du forstår. Vi står over for en klimakrise, altså bæredygtighed er på dagsordenen. Og hvordan vi i byen, arkitekturen og byudviklingen kan være med til at løse nogle af de her spørgsmål omkring klimaudfordringerne. Der kommer en ung generation ind, som allerede er trænet i at kunne indgå i de her dialoger og debatter omkring det.